Han sagde ikke til mig, at jeg ikke kan få børn. Sagde han ikke, at der skulle et mirakel til? Jo. Og? Senest en time for badefølt, så skal du komme tilbage med det, ikke? Fyldt. Og du er ikke medlem af nogen sekt, forelsket eller på anden måde psykisk ustabil? Nej. Hvad laver du her? Pizza. Det er min lejlighed. Du skal flytte nu. Ved du hvad, kan vi ikke bare bo her begge to? Er det her Christiania? Nej. Svensker. Dansker. Det skal jeg stille væk ude for. Jeg har sat den til 35, så det er fint. 35? Går du med avisen? Har jeg gjort det? Overhovedet ikke. Prøv at høre, Malou. Mænd, de tænker, kan det ædes eller kan det knippes? Da-da! Så er der kanelsnegl. Du ikke må bruge dine arme og dine hænder. Du skal finde en eller anden, der kan hjælpe dig. Lad nu være og være så sæffet. Hvad fanden har du ellers tænkt, der skulle ske? Jeg er virkelig ked af, hvis jeg ser alt for meget besvær. Inga besvær. Det er skitkul at have sex med sin flickvän direkt efter man har stået og holdt en anden kuk i handen. Nu tror jeg, jeg vil være det. Men for helvede heller ikke en gaffel ned i en brødrester, selvom der ligger et pisse godt stykke flyvebrød med. Eller? Malou! Kan det knibes? Kan det ædes? Kan det knibes? Kan det ædes? Hvad så? Kan det ædes?